Xperia Neo er lillebroren til Xperia Arc, som vi her på mobilsiden.dk tidligere har været rigtig glade for. Specifikationerne er meget ens på de to produkter, men der er to meget vigtige forskelle. Den ene forskel er skærmen. 3,7 tommer på Neo, altså en halv tomme mindre end på storebroren. Og det andet er den fysiske størrelse, for naturligvis er Neo'en lidt mindre og halv om end tilfældet er med Xperia Arc. Desværre er brugeroplevelsen på de to produkter vidt forskellig. Lad os starte med de gode ting. Sony Ericsson har skabt et brugerinterface til Android, som er både stilrent og let at betjene. Selve menuen den er overskuelig, og jeg holder særlig meget af muligheden for at få listet ikonerne efter det, der hedder mest brugte. Og mange brugere vil sikkert have ganske stor glæde af selv at kunne tilpasse ikonerne, altså flytte dem rundt, så rækkefølgen bliver 100% så det matcher ens eget brug af produktet. Også sms-delen fortjener gode point i den her test. Design og flot overskuelighed præger sms-funktionen i Xperia Neo. Og hvis du bruger leveringsrapporter, så er jeg sikker på, at du vil synes godt om det lille flueben, der kommer ud for en besked, når den er afleveret til modtageren. Personligt der er mine fingre lidt for store til skærmens taster, men det gode er, at der findes andre brugere end mig. Nogle af dem slags har også mindre fingre, og så er skærmen rigtig god til at reagere på de tryk, som man giver dem. Uheldigvis er ikke alle funktioner på NEO nær så gode, som tilfældet er på Xperia Arc. Det mest bemærkelsesværdige er nok internetoplevelsen, som slet ikke giver den værdi, som den burde for os brugere om. De store almindelige websites er ualmindeligt sløve at bruge selv via trådløst netværk, så den her mobil er altså ikke en smartphone, du skal købe, hvis internetforbindelsen og netoplevelsen er primært for dig. Generelt er det min oplevelse, at Neo har lidt problemer, når det kommer til hastigheden ved betjeningen opkaldsfunktionen har vi oplevet, at den er langsom nogle gange at åbne, og jeg har også i testperioden prøvet, at opkaldsfunktionen flere gange er gået ned og måtte genstartes. Den sløve hastighed i produktet her giver ellers ikke den store mening, da Neo, som tidligere nævnt på hardware-siden, stort set er identisk med Xperia Arc. Der er rostation i Ericsson for en god integration af Facebook i Xperia Neo. Det er genialt, at programmet Facebook for Android nu spiller sammen med galleriet. Det betyder, at dine fotomapper fra Facebook kan ses samme sted som dine almindelige billeder. Der kan også kommenteres og synes godt om på billeder fra Facebook direkte inde fra galleriet. Også funktionen Media Discovery, der samler de youtube clips som dine venner har delt, er en rigtig god idé. Xperia Neo skuffer mig en smule samlet set. Jeg havde forventet noget mere af det her produkt. Prisforskellen mellem Neo og Ark er ikke så stor, og i lommen, ja, der føles de to produkter slet ikke nær så forskellige som man umiddelbart skulle tro, når man ser dem. Derfor er det gode råd at overveje en Ark, hvis du i første omgang havde overvejet at købe dig en Xperia Neo. Og Neoen, ja, den ender på tre ud af 6 mulige stjerner.